Er der også lyd på? Ja, der er lyd på. Ja. Hvordan går det? Jamen, det går fint. Det går rigtig godt, faktisk. Der er mange. Ja. Der er mange af dem, de er rigtig fine. Indvendigt, jeg har smagt på dem. Så er ja. De gode. Men de smager og de godt. Ikke, og de er ikke malet eller noget som helst, til trods for, at de har ligget ude i karaborten i så lang tid. Nej, men det er jo kun godt, at de har ligget og modnet de der ekstra... Ja. Ja, det er jo snart en måned, ikke? Jo, jo.